Hvem vinder Dansk Melodi Grand Prix lørdag aften? Så det kan du være med til at bestemme, hvis du ringer på telefon 90 13 90 13 lørdag mellem kl. 13 og kl. 20. Og så får du alt at vide om, hvad du skal gøre. Hvornår var det så kendt? Lørdag mellem kl. 13 og 20? Ja. Og telefonnummeret? 90 13 90 13. Mm. Hvad nu, hvis man har spærret for de der 90 numre? Alle kan ringe, og det koster kun 1,5 kr. Dansk Melodi Grand Prix, altså i morgen. I den næste 1,5 time skal vi nu se næsten alle verdensstjernerne inden for, ja, primært den amerikanske filmverden. Her kommer Oscar fra Hollywood 1993. Live from Los Angeles, the Academy of Motion Picture Arts and Sciences presents Oscar, the 65th Annual Academy Awards. It's twilight in California, where movie fans have been gathering since early morning outside the Dorothy Chandler Pavilion. You're invited to share in the film community's big night as the stars arrive. Academy Award-winning actress and presenter tonight, Kathy Bates. Hos Telekom Danmark i København. Herfra sender pornokanalen Red Hot Television de kødelige lyster ud til hele Europa og Nordafrika. Vel at mærke kun til folk, der har købt en dekoder. Den koster knap 2.000 kroner og er nødvendig for at kunne følge med i løjerne på Red Hot Television. Men kanalen har mødt modstand. En del britiske konservative politikere har fået teen i den gale hals ved tanken om dansk porno i engelske stuer. Den engelske kulturminister Peter Brook har prøvet at forbyde Red Hot Television, men en engelsk domstol har fastslået, at det ikke er ulovligt at sende porno per satellit fra Danmark til England. I EF må alle sende tv over landegrænserne, hvis man overholder forskellige etiske regler, og det gør Red Hot Television. De sender kun om natten, og kun til seere med en dekoder. Natten til i dag sendte kanalen filmene Behind You All The Way og The Adventures of Buttman. Hej. Jeg skal lige sige, at den 15. april afgøres det, om Red Hot Television får lov til at sælge dekoder i Danmark. Jeg vil godt præsentere vores to